Mit bedste tip til nogen, det er at træne din hest til alt det, du gerne vil have, den skal kunne. Lad være med at regne med, at den kan noget som helst fra starten af. Den her hest er nået dertil, hvor den skal til at kunne komme i terrænet, kunne komme i trafikken, kunne komme på tur. Den skal være en terrænhest. Så nu skal jeg ud og præsentere den for verden. Den har stået på en fold hele sit liv og været på en ridebane. Den har aldrig været ude, så den skal lære alting. I dag der skal den lære at se den her gamle skurvogn. Vi skal ind på en gammel byggeplads og se på alt det, der er. Jo mere vi kan introducere vores heste til, jo mere sikre bliver de. Den skal lære at gå i trafikken, den skal lære det hele og lære at læne sig op af mig, mens den gør det, blive tryg i det. Vi ved aldrig, hvad vi kan møde ude i terrænet. En gammel pose, eller en flok med heste, eller 1000 ting kan vi møde. Vi kan komme forbi alt muligt, vores heste skal kunne rumme det hele.